Ja, jeg er begyndt at optage lidt simpel ligningregning i TI Inspire. Det her det er optagepanelet, så det er ikke en del af TI Inspire. Men nu vil jeg begynde helt fra bunden af og klikke for at tilføje en applikation. Det kunne så være den, der hedder grafregneren. Her vil jeg måske skrive en ligning ind. Og det skal jeg lige have aktiveret vinduet. Og så kan jeg så trykke Enter og se, hvad der sker. Ja, der sker jo ikke rigtig noget. Den har måske opfattet det, jeg skriver, fordi den har ikke kommet med nogen fejlmelding. Men den ved ikke, hvad den skal gøre med det her udtryk. Det skal jeg fortælle den. Og for at fortælle den, hvad jeg gerne vil gøre, så kan jeg jo bede den om at løse ligningen. Og det hedder solve, og det kan jeg jo selvfølgelig selv have skrevet ind, hvis nu jeg kendte kommandoen. Men så skal jeg så have skrevet ligningen ind herinde. Så det var 8 lige med minus 2. Og så prøver vi at se, hvad der sker. Ja, det kan den så ikke forstå. Der mangler den så et argument. Og det er altså det, jeg skal fortælle den, det er, hvad det er, jeg gerne vil have fundet. Altså, jeg vil løse ligningen med hensyn til x. Så jeg skriver komma x her, så beder den om at gøre det. Så kommer den med en løsning. X er lig med minus 3. Så det er noget af det, som grafregneren kan. Den kan løse enkelte problemer for os ganske nemt. Nu vil jeg så gerne have indsat en graf, fordi jeg vil også gerne kigge på det her problem grafisk. Og så laver den i udgangspunktet en ny side. Hvis man nu godt kunne tænke sig at få det ind i den samme side, så kunne man gøre det ved hjælp af sidelayout derude. Men jeg kan også gå tilbage og bruge den genvejstast, der hedder Ctrl 4. Så hiver den vinduerne sammen i 4 af gangen. Nu vil jeg så gerne have skrevet min forskrift ind her for den lineære funktion, der hedder f af x lig med 2x minus 8. Fordi så kan jeg løse problemet grafisk. Så derfor har jeg en graf for det. Og hvad kan jeg så gøre med den? Jo, nu er der kommet et nyt panel af hjælpemidler heroppe. Og der er så det, der hedder spor. Og det vælger jeg at gøre. Og så får jeg lov at komme ind på grafen her. Og så fortæller den mig hernede, hvilket punkt jeg befinder mig i. Og der kan jeg jo så, den flytter sig lidt frem og tilbage, men jeg kan jo fortælle den, at jeg måske gerne vil finde den, der hed y lige med minus 2, så jeg kan jo komme ind her. Jeg kunne måske eventuelt få lov at skrive noget ind hernede. Jeg kan måske skrive minus 2. Ja, så var det så x, der var minus 2. Det er nemlig det, den følger med. Og jeg kan selvfølgelig stadigvæk hive i den her baggrund, så jeg kan komme tilbage til cirka der, hvor jeg var før. Så jeg hiver i aksen, så kan jeg komme tilbage her. Det var så ikke lige det, jeg var ude efter. Men jeg vil stadigvæk gerne... den har fundet et nulpunkt for mig. Der er faktisk et nulpunkt i 4,0. Men ellers så ved den jo ikke, hvad jeg synes er interessant at finde. Men det var altså hernede et sted, at jeg havde et punkt, hvor x var 3 og y var minus 2. Det kan så være lidt svært at finde. Men jeg kan faktisk, hvis jeg højreklikker, så skulle jeg selvfølgelig højreklikke på grafen. Der kan jeg vælge noget ved sporingen her. Sporingstrin. Jeg kan vælge, i stedet for automatisk, at jeg vælger sporingstrin 1. Og så kan jeg ellers blive ved med at spore her. Forsvandt sporingen, men jeg sporer. Og så hvis jeg trykker venstre, højre, så springer jeg faktisk i hele x-værdier. Og det har jeg så min 3,-2, som var interessant før. Hvis jeg nu ikke havde sådan en pæn løsning som denne her, så kunne jeg jo gå ind og bestemme, at jeg ville lave en funktion 2, som hed f2 af x lige med minus 2.
Det giver mig en vandret linje her. Og så kan jeg faktisk med herinde i grafvinduet, så kan jeg analysere den her og finde skæringspunktet mellem de to linjer. Og nu har den så selv fundet ud af, at det er de to grafer her, jeg vil finde skæringspunkt mellem. Og den spørger bare, hvad er den nedre grænse for mit skæringspunkt, og det er jo måske her omkring. Og hvad er så den øvre grænse, så trækker jeg herover på den anden side. Og så finder den faktisk et skæringspunkt derinde imellem, og det kan man se på skærmen nu allerede, at det er 3,-2. Jeg klikker igen, og der har vi den. Så der er ligningen også løst med en grafisk metode. Det var lige det for denne her gang.